Kan du også have den? Ja. Den er så fin. Ole, Ole, Ole. Jamen nu, hvad? Nu er den her, Ole. Se her, Ole. Ej, du skal ikke op og stå, du. Se her, skat. Kan du komme herhen og tage den? Kom herhen og tage den. Kom herhen, skat. Ja, det er lidt farligt, det du laver der. Kom nu herhen. Din skrubtusse. Kom så her. Ole. Sådan, ja. Kom så herhen. Kom så. Kom så. Kom så, Ole mand. Kom ind til mor. Kom ind til mor. Kom ind til din mor. Kom så ned med dig, du. Kom så ned med dig. Kom herhen, skat. Sådan. Ja, du er dygtig.